Hey, børnefjernsyn. Har du været her, Ditjen? De slattedyr er meget glade nu. Bilbo, skal du være en gulerod? Eller skal du være en agurk? Ja. Grøntsagsstimulering. Det er fremtiden. Grøntsager. Jeg skal fandme ikke have en grøntsagerhelt. Hvad fanden er der galt med jer? Det er jo bare børnefjernsyn. Altså, nu må I lige høre efter, hvad jeg siger. Det er små uskyldige børn, for fanden. Små uskyldige børn, der leger med sine aflange objekter. Aflange objekter. Og det kan de lide. Voksne for helvede. I er voksne. I skal ikke tænke frækt om børn. Børn. Børn! Fucking pædosvin.